Special Agent Jimmy Sommer og hans trofaste trop, Electrofungus, har endelig fundet det spor igennem skoven, der skal lede dem direkte til fjendens lejr. Nu skal vi nok give blå. Hvad er det? Hvad fanden er det? Jeg synes, jeg kan høre et eller andet. Shh. Hvad er nu stille med det vesten? Der har vi landsbyen! Der er med mange svampe. De bor i svampe. Hvad, mand? De bor i svampe, mand! De er i forsamlingssvampen. I to, I løber til bagindgangen. Og Dennis og Nicky, I følger mig. Er klart, Nora. Kommer du til? Hvorfor stopper vi? Er det her? Nej, jeg har sidestik. Hvad? Jeg har sidestik. Drenge! Fatter du ikke, det er en hemmelig mission, din idiot? Brug dog radioen. Hvad? Brug dog radioen, idioter! Okay. Okay, hør nu her. På 3. 1, 2, 3. Spøgelsesvin! Come og se mit cowboy show. Her kommer bølte cowboy Joe. Yippie-yay-yay-yay-yippie-yay-yo. Her kommer bølte cowboy Joe. Kom og se mit cowboy show. Her kommer bølte cowboy Joe. Yippie-yay-yay-yippie-yay. Jeg elsker gymnastik. Jeg elsker gymnastik. Jeg vil hoppe, springe, træne med en elastik. Det er smælfeskik, at smælfe til musik. Og jeg vil skæppe pirouette med det gymnastik. Og ja, gymnastik. Gymnastik. Det er ikke sidste gang, vi laver en sang, I ikke kan holde ud. Men det er ikke noget, I kan styre.